Whoa. Now for that artifact. Allow me. Oh shit. What skill stealing the key? Much obliged. Der var højt ned. Should I notify the command? Tell them that I resign. Fanden var det? Han sniffede til. Det spørger jeg også om. What now? God dang it! Light my way. Little man, thank you. Now get out of sight, I mean it. It's time to find out what's inside that temple. And the captain? He shall fall. For I am an assassin. Det er nemlig rigtigt. Men det er sgu da fedt nok, drengen han også er. Vi skal derop. Kan vi gå den her vej? Jeg skulle ikke undre mig, hvis vi... Oh, wow, prøv at se, det er den her glitch, jeg har snakket om så tit. What? Hvad sker der? Og lige om lidt, så dør han. Det er typisk Assassin's Creed, det her. Ej, man. Altså, jeg kan ikke gøre noget. Jeg trykker på cirkel, jeg trykker på kryds, jeg trykker på firkant, jeg trykker på trekant. Jeg kan ikke gøre noget. Det er muligt, han sidder fast. Og så gaming ammunition, så er jeg tilbage. Og jeg blev nødt til at genstarte missionen, fordi at han blev ved med at falde ind i de her kakelakker. Der var ingenting jeg kunne gøre. Så det var lidt noget skidt. Men når vi ikke kan gå den der vej, så går vi jo bare den her vej. Det kan jeg se, det kan man godt. Så det prøver vi at gøre. det er altså lidt sjovt, når det fejler. Og det kan jo ikke være meget anderledes, når det, man tænker på, at det er open world. Og det er bare så typisk Assassin's Creed, at det lige skal være sådan noget med, han falder direkte ind i væggen. Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Det er bare... Altså, det er så typisk. Okay, men nu har vi fået ild i vores lantern. Så... Godt. Hvor var den? Det var der. Så skal vi have dem væk. Hov, nej, det var ikke det, jeg ville. Kom så. Væk med jer. Væk med jer. Jeg håber ikke, jeg sidder fast. Ah, det gør jeg heller ikke. Dejligt. Huh. Det lykkedes. Interact. Gracias. Mucho gracias. Her kan jeg selvfølgelig ikke komme ind. Okay. Så må der jo være et eller andet, vi kan springe op på, eller... Kan vi komme op på den der? Nej! Shit. Vi skal derop, tror jeg. Helt op i sindet. Kan vi komme op her? Nej, det kunne vi ikke. Hvad fuck? Where are we going? This doesn't make any... Åh, der er han. Okay, så forstår jeg. Og så derop. Godt. Og så lige så snart jeg går igennem her, så kommer et lys i stykker. Yep. Merde. Åh, der er en tynde ting dernede. Kan jeg vide? Men jeg kan komme... Nej, jeg kan ikke komme derned. Og så herop igen. Men jeg kan komme derop. Og hvad har vi her? Det er sådan et gåde, det her. Hvad fucking hedder det?
Okay, der er de der kakelakker igen. Så skal, vi skal simpelthen have ild, før vi kan komme videre. Men nu prøver jeg lige først at gå herhen og se, hvad der sker. Ej, Arno. Arno. Det der, det behøver du altså ikke gøre. Jeg vil gerne derind. Tak. Sådan. Hvad er der herinde? Ikke noget, ser det ud til. Der er den her. Okay, så har vi det på plads. Så skal vi bare hernede og have fyldt den op. Sådan. Shit, man. Sådan. Kunne vi komme op her? Det kan vi godt. Yes. Skal vi se, hvordan... Det gør vi så ved den her vej. Tror jeg. Jeg ved ikke. Nu må jeg prøve at se. Så hvis jeg kan springe op her. Det kan jeg godt. Derude. Så derop. Derhen. Yep. Bliver bedre og bedre til det her. Fuck af, kakelakker. Fuck af. Fuck af mere. Sådan. Yep. Hvad har vi her? Vi har udgangen sat ud til. Eller der hvor vi skulle hen. Får vi en cutscene? Det gør vi ikke. Reach the temple. Assassinate Rose. Wow. Fuck, det ser godt ud. Den der epic musik der lige kom. Oh nej. Oh nej. Jeg skulle have købt noget armor og sådan noget inden jeg. Sådan. Så er vi hjemme med dem. What do we do? Oh nej. Kan vi gøre det her? Oh shit. Oh, hvad nu? Cutscene. Sådan skal det gøres åbenbart. Bare løb igennem hele lortet. Kill. The artifact will never be yours. Sådan. Jeg håber altså vi... Nej! Gå nu til angreb på ham der! Nej! Nej. Fuck! Ram den rigtige person for helvede. Det er utroligt, de stiller sig ind foran ham. Jeg gjorde det. I've commandeered the artillery required to break this siege. Steal the artifact and your reward shall be far greater than anything Commandant Bonaparte has offered. Where do I deliver it? To the Lady Eve. Lady Eve? I am entering an investigation zone. Selvfølgelig skal der lige være et puzzle. Men nu er alle de andre væk. Nej, der er stadig nogen der er nede. Stupid. Motherfuckers. Prøv lige her. Prøver vi den der henne. Går den så ud? No. Går den så ud? No. Var det det? Nej, det var det ikke. Nå, det står henne på. Okay. Så er jeg med. Så den der har det der symbol først. Hvad for en er det?
I don't know. Hvad for en er det der symbol? Det forstår jeg ikke noget af det her. Nå, så er det fra siden. Prøv lige vent. Så det er den der først måske. Og så er det den her. Nej, nej, ikke den. Den her. Kom så. Og så er det den her. Og sidste er den her. Sådan. Vive la France. Yes! Vive la France. No. No, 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 hvad? Retrieve the relic. Hvorfor? Jeg når aldrig at gøre det i tide. Sådan, så har vi ham der. Til bags. Så prøver jeg lige at se, om der er nogen af dem, der har medicin. Fordi det her er satan røv med brug for. Medicin. Kun to har jeg. Har du medicin? Please. Det ser ikke sådan ud. Så jeg håber på ham, at han har en par stykker. Helst. Medicin! Yay! Okay, vi skal derop. Vi kan ikke komme ind her, vel? Nope. Kan vi komme op her? Ja. Yeah. Åbenbart. Åbenbart. Der er en eller anden lyd, der... Fuck, lad nu være. Arno. Der er en eller anden ambient lyd i baggrunden. Du skal ikke hoppe ned. Helvede, mand. Kan vi komme op? Det kan vi ikke. Hmm. Selvfølgelig skulle der lige være komplikationer med den sidste del her. Nej, kan vi ikke. Jo, der. Okay. Nej, lad nu være, Arno, med at springe ned. Her. Sådan skal det gøres. Prøv lige at høre det der ambient lyd. Cutscene. Now, old friend, we shall see why they're after you. Det er et flot tempel, det er det. Det må jeg give dem. Oh, hold circle to charge this ancient relic. Release the button to unleash the power of Saint Denis. Hold circle. Whoa! Fuck, hvor fedt. Fedt, man. Mange enemies kommer der lige. Dang, girl. Dark magic is this. That commandant must never have it. Fuck, man, der er mange. Oh, nej. Oh! Oh! Klarer vi det her? Der kommer godt nok mange enemies. Jeg ved ikke, om det er godt nok at gå den her vej. Oh shit. Ej mand, hvor er det scary det her. Jeg kunne så sådan lidt bare trykke på den. En enkelt gang. Nej, det kan jeg ikke. Åh, vi er der snart. Fuck, hvor var det fedt. Jeg elsker det.
as to the future condition of the human species may be reduced to 3 points. Napoleon Bonaparte, you are under arrest for treason and deserting your post. The destruction of inequality between different nations. High five. Vi gjorde det. The progress of equality in one and the same nation. No. Final passengers. This must reach Al Mualim in Cairo. Ha! And lastly, the real improvement of man. Vi gjorde det. Drenge og piger, vi klarede det. Vi klarede den her Dead Kings DLC til Assassin's Creed Unity. Så det var fantastisk. Jeg har ikke noget ondt at sige om den her DLC, anden selvfølgelig, det er lidt irriterende, når det er, han ikke gør det, man vil have, han skal gøre. Men det er jo bare Assassin's Creed, det har ikke noget med den her DLC at gøre. DLC'en, den var rigtig god. Jeg tror, i alt tog det mig 3-3,5 timer at spille hele DLC'en. Thumbs up fra min side af. Thumbs up. Tak for at kigge med, og vi ses i næste video. Hej hej!